video vil jeg vise dig lidt om, hvordan du udregner rumfang af andre typer end en kube. I det første eksempel her, der har vi en cylinder. Vi har en grundflade, som er en cirkel, og så har vi en højde. Vi har tidligere snakket om at fylde tingene med centicubes. Det kan være svært at fylde den her med centicubes, fordi den er rund. Men vi kan stadigvæk godt regne på, hvor stort rumfanget er. Tidligere har vi lært, at det er længde gange bredde gange højde er lige med rumfanget, altså volumen. Men noget andet, vi kan bruge, når vi ikke nu har, man kan sige, at den cirkel her, den har ikke lige umiddelbart en længde og en bredde, men den har en højde. Så det vi skal bruge her, det er en grundflade. Altså, vi skal finde arealet af en grundflade, og derefter gange med højden. Så får vi volumen, altså rumfanget. Så i det her tilfælde skal jeg altså finde ud af, hvad er arealet af cirklen hernede. Og arealet af cirklen, det har jeg tidligere lært til, at det er pi gange r i anden. Bum, der. Så jeg skal altså på cirklen hernede finde. Jeg skal altså finde min radius fra midten og ud. Og når jeg har fundet min radius, så kan jeg gange det med pi. Og på den måde har jeg altså fundet, når jeg har radius, så ganger jeg radius med radius og ganger med pi, og dermed har jeg grundfladen, og bagefter ganger jeg med højden. Det samme gør sig gældende i en figur som den herovre. Der gælder det først om at finde arealet af grundfladen her, som er en trekant. Og arealet af en trekant, der skal jeg bruge længden af bundlinjen, og jeg skal bruge min højde, og det skal jeg så dividere med 2. Altså grundlinje gange højde divideret med 2. Så har jeg også grundfladen her. Så når jeg finder arealet her, ganger jeg det med min højde. Og min højde er i det her tilfælde den afstand her. Så det gælder for begge figurer, at jeg skal finde arealet af grundfladen og gange med højden. Både når det gælder en cylinder og en trekantet figur som den her. Så jeg skal finde grundfladen, arealet af grundfladen, gange med højden, er lige med volumen, altså rumfanget. God fornøjelse.